Lad os komme i gang med aftens oplægsholdere. Første oplæg er Steffen, der vil fortælle noget om Caminoen. I skal være stille, og jeg skal snakke højt. Yeah. Du siger bare gå. Yes. Ja, du kan jo sådan set bare gå i gang. Jeg skal snakke om Caminoen, som er en gammel pilgrimsrute nede i Spanien, som har været der i mange, mange år. Og hvor der hver år er nogle gange 1000 og nogle gange 1 million, der vandrer typisk 750-800 km gennem Spanien og realiserer sig selv. Nogle meget spirituelle, og nogle de skal simpelthen bare på ferie. Det er billigt. Og det er smukt. For mig er det meget sådan med bøger. Jeg tror ikke på, at vi selv vælger dem. Jeg tror på, at I vælger os. Det har man hørt før. For mig var det en bog, der hedder Alkymisten, som nogle af jer måske kender. Som jeg blev meget inspireret af. Og han er meget inspireret af Caminoen. Og på den måde så lærte jeg det at kende. Og da jeg senere i livet skulle ud og lave noget helt andet, kom væk fra mig selv og mit arbejde, så valgte jeg Caminoen. Fordi for mig var det meget en erkendelse af det her med, at jeg ikke mit arbejde. Jeg var selvstændig, og det fyldte rigtig meget, og jeg arbejdede hele tiden. Og der fik jeg lige den her erkendelse af, at jeg trængte til at finde ud af, hvem er jeg, hvis man tager alt det, jeg er god til fra mig. Og det tror jeg er rigtig sundt for alle mennesker. Så selvom vi har en videnskab, der er vigtigt, så tror jeg stadig, det er vigtigt, at vi ved lidt om, hvem vi er, hvis alt det ligesom ikke er en del af os. For nogle gange så tror jeg også, at hvis vi har sådan en identitet, vi prøver at holde fast i, som man tit gør med det, man studerer eller arbejder med, så kommer det til at stå i vejen for os. Hvis vi skal være på en Facebook hele tiden, og vi skal tagge til de rigtige fotos, vi skal på café med de rigtige mennesker, vi skal være i de rigtige steder, så er det svært at være os selv og finde ud af, hvem vi egentlig er som mennesker, og hvilke mennesker vi egentlig er mest af. Og ja, som sagt, hvem er vi uden vores arbejde og image? Og jeg tror, hvis man som menneske går ind og undersøger det her, så bliver man tit overrasket. Og det er det, Caminoen kan, for der kommer man ned og er virkelig sig selv på mange måder. Både visuelt, og der er sgu ikke noget, en mobiltelefon eller en computer i 5 uger. For mit vedkommende i hvert fald, der kan man fandme lære meget. Det var det, jeg skulle finde ud af. Så jeg bookede en flybillet til Pamplona i Spanien, som er et af de steder, man kan tage hen og gå fra. Og det er sådan set bare et sæt tøj, jeg har på, et sæt tøj i tasken, en sovepose, vandrestøvler, og så afsted. Der er ikke så meget kraft, der er ikke så meget vægt, og så skal man simpelthen bare gå. Og jeg fandt fandme ud af meget noget. Især noget af det her, når alle er ens og alle forskellige. Vi lignede alle sammen hinanden. Alle havde shorts og t-shirt på, og på den måde, så kan du ikke danne et førstehåndsindtryk af nogen som helst. Plus folk er fra vidt forskellige lande. Så man skal virkelig snakke sammen. Alle har en historie og en grund til, at de kom derned. Og det kunne man virkelig lære meget af. Og jeg tror, det var første gang i mit liv, hvor jeg virkelig mødte mennesker for dem, de var. Plus man mødes i meget historiske omgivelser. Der er de her sten, der er blevet bygget af folk igennem op mod 1000 år, simpelthen lagt af pilgrimme. Og man er bare i de her rammer, det er gammel katolsk rute, så det er smukt, og man skal virkelig snakke sammen, fordi du har en hel dag til at gå sammen nogle gange. Og folk har nogle store historier at fortælle. Og på den måde så mødes man virkelig på en ny måde. Der er også noget med, første dag jeg kom derned, der gik jeg fuldstændig i panik, fordi jeg havde vandret, og lige pludselig sad jeg stille noget græs og skulle sidde der i 8 timer. Og så dukkede alle de tanker op, som jeg har. Man har en masse tanker, men så tænder man TV'et, man går på Facebook og alle de her ting. Men her der var, man skulle forholde sig til mad sammen. Det er ligesom rydde op i et hjem et eller andet sted. Så jeg sad og græd første dag, men jeg lærte det lige pludselig selv. Hvis jeg nu holder kæft i 10 sekunder, så kan man faktisk mærke, hvor mange tanker, der dukker op lige pludselig. Og så får jeg en talepause. Det er ligesom at trække vejret, det er der hele tiden. Så kom jeg ned, og det var meget det her med udfra, ikke som jeg troede. Jeg havde læst, at det her det skulle være sådan en stor spirituel frigørelse og en, på alle mulige måder. Men jeg gik jo bare og snakkede med folk, og det var fedt, men jeg forstod ikke, hvorfor der ikke var en eller anden stor åndelig opvågning. Jeg gik jo og tænkte alle de her tanker og blev irriteret nærmest. Men når man så efter 3-4 uger har gået på den her måde hver dag, så lærer man noget. Blandt andet det her med, at alle folk de kæmper, alle os herinde, alle der sidder her har en eller anden historie. Noget de kæmper med i det daglige, men vi er så gode til at lade, som om vi har styr på det hele. Og dermed der lagde folk sig simpelthen frem og fortalte deres historier. Og stod ved alle de ting, de havde. Og hvis man virkelig sådan tænker over det her med, at alle de kæmper, der har noget, så kan man virkelig møde hinanden på en anden måde. Og få lidt den afstand væk. For eksempel var der Paul, som boede i Afrika og havde prøvet at miste hele mange gange i hans liv. Hans far havde haft problemer med en diktator med, og havde fået taget alt fra sig. Senere bliver Paul voksen og får et firma og bliver rig. Men hans kone skrider fra ham, og han mister det hele en gang til. Nu havde han bygget det op en gang til, og havde en ny kone, og hun havde sagt til ham, at hvis han ikke, han sad yderst der, hvis han ikke kunne give slip på arbejdet lidt og arbejde noget mindre, så kunne hun blive skilt. Men han var så bange for at miste alt, så han sagde, at han var nødt til at finde ud af, om arbejdet kunne være ham og omvendt.
Men de er stadig sammen i dag, og det lykkedes. Han var det mest fantastiske menneske, jeg nogensinde har mødt. Og han havde noget, han skulle lære mig noget. Så var der en pige hende i midten, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Men hun havde været ambassadør, og var meget, meget rig, og havde statuer i sit hjem, som hun sagde. Og hun fik angstanfald hele tiden, fordi hun simpelthen skulle holde de her møder og være noget, hun ikke følte, hun var. Så hun skulle ned for at se, om hun kunne gå uden sin genstande og uden at være velhavende. Og hun udviklede sig simpelthen til en fantastisk menneske i dimensionen, og var helt glad for det. Ham er altså heller ikke huske, hvad hedder. Han sagde noget af det smukkeste og mest spændende, jeg hørte på noget. Han sagde, at jeg kan elske mere. Han var gift og havde 3 børn, og dem var der faktisk mange af dem med. Men han var sgu ikke sikker på, at det var det rigtige for ham. Og han blev følelsket hende af dernede. Så jeg ved ikke, om det er en god eller en ulykkelig slutning. Men tre gode grunde til, at jeg altid skal tage afsted. Selvfølgelig motion, når man går 20-40 km om dagen, som man gør. Typisk måske lidt mindre, nogle lidt mere, så får man det fandme godt. Venskaber, den måde, man møder de folk på, er så utroligt. Og jeg har stadig kontakt med dem, jeg mødte dernede, selvom de er fra andre lande. Og så selvfølgelig den her kendelse af at kende sig selv lidt bedre, som jeg tror, alle sammen har godt af. Man går klokken 5:30 om morgenen, morgen klokken 5, og så går man de her 20-40 km og sidder ned, møder nogen, og så forsvinder de, så møder man nogle nye, og om aftenen, så sidder man og laver mad sammen. Resten af tiden sidder man i græsset og kigger ud i solen og skriver dagbog. Og man får lov at komme ind noget ro, og man får virkelig lov at opleve noget, man ikke får lov til ellers. Når man så kommer hjem, så kommer alt det her lige pludselig. Og så er det, man skal finde ud af, hvordan håndterer jeg det? Og selvom jeg stadig bliver vred og hårdt til mange for at tale den her, så har jeg alligevel lært nu at håndtere det på en eller anden måde, fordi jeg kan gå lidt ind i den ro, der var dernede. Jeg tror, hvis man tog ned en gang om året, så ville man fandme blive sund, hvis man tager til psykolog en gang i 14 dage. Det tror jeg, det er sådan, det 2 år senere, så har mit liv i hvert fald totalt ændret på grund af, fordi jeg opdagede, hvem jeg egentlig savnede dernede af mennesker, og blev tæt på dem. Og jeg fandt ud af, hvor meget jeg kunne håndtere at arbejde, og hvem jeg egentlig var, fordi arbejdet var ikke mig. Det var alle mulige andre ting, der ville over mig. Så jeg synes, I skal give det skud. Jeg synes, I skal købe en billet til Pamplona, og så synes jeg, I skal tage ned og gå den. Jeg har brugt 5.000 kroner på 5 uger i Spanien i alt. Så ja, det er det. Tak til Steffen.